Hey. Ah, ja. Ja, det er det vigtigste lige nu. Ah, ja. Så tror jeg, det bliver bedre for dig. Så har du... Ja. Ja. Ja, ja. Banen på... Ah! Det må være tramperi. Kan jeg trykke med? Det er pissesvært. Super fint, det bliver faktisk bedre og bedre. Det er bare, at du står for stejl. Ja, ja. Ja! Yeah. Også. Ja. Yeah. Ja. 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 Ja, helt ind, helt ind. Ah, oh, korrekt. Ja. Ja. Fra web til flik. Ja, ja, også det. Ja. Og helt ind. Ja, ja. Og så er det ikke gider ikke. Så. Han hygger sig bare, og jeg spørger ham bare. Jeg Så gå derover, gå derover nu. Helt ud. Adjort. Thank you.
Ja, kom, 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 kom! Ja, komm! Komm!